What's up, YouTube? Velkommen tilbage til... Ah, slap nu af. Slap nu af. Så har jeg bare det heller ikke. Men velkommen tilbage til kongerne af Premier League. Det blev lidt hype alligevel. Jeg ved det. Har du, ligesom jeg, også en lille penge-pung? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. De har startet opvarmningen til Black Friday, hvilket vil sige, at der er endnu flere penge at spare end normalt. Husk at bruge rabatkoden KRAUSE for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Men ja, mine damer og herrer, velkommen tilbage til vores allesammens elskværdige serie Kongerne Premier League. Lidt andet af Jens Jules, det ved jeg godt. Men ja, vi fortsætter, hvor vi slap sidst, som I kan se. Vi er i marts nu. Vi er virkelig på vej mod slutningen her af serien, når man sådan virkelig tænker over det. Vi er i marts, og jeg kommer til at færdiggøre marts, eller hvad man skal sige. Altså, vi gennemfører alle kampene i marts i den her episode her, og går også ind i april, hvor der er igen spækket med store kampe. Vi har Liverpool, vi har Spurs, vi har City. Tre vildeligt titelregler, kan man jo sige. Og så er vi altså inde i maj, som er den sidste måned. Så jeg er ret vild faktisk. Vi er snart ved vejs ende her. Og vi skal altså i den første kamp stå over for Aston Villa i, hvad hedder det, FA Cup kvartfinalen er det, vi skal spille på broen. Det var som sagt her, vi sluttede i sidste episode, hvor vi rent faktisk gik videre fra 8. Men jeg kan lige huske, hvem det var mod, men en ret intens kamp i hvert fald, vi havde der. Så ja, lad os håbe, at vi kan lave et godt cup run i den her turnering. Man kan sige, vi vandt Carabao Cup'en i sidste episode, så vi går ud fra, at det kommer til at lave et lige så godt cup run her. Og så er der faktisk nogle af jer, der har lagt mærke til det her i sidste episode. Der står det her Fekir rasende over rolle. Det er den her nyhed, der er. Og bare lige for at lige kort forklare, hvorfor det er kommet frem. Det er fordi Fekir kommer her og sådan lidt... det der med, at han er nødt til at spille oftere. Og det er sådan lidt... Altså, shut the fuck up, bro. Lige kom tilbage fra skade. Slap af. Så derfor sagde jeg, at jeg kom med sådan et negativt svar. Det tror jeg ikke, han er blevet så glad for. Det er bare lige for at forklare det. Men... Ja, han skal nok komme til at spille mere fast fremadrettet, bare roligt. Jeg skal bare lige hurtigt vise ham, hvem der var alfaen, hvem der bestemte her, you know. Men anyways, vi skal også ind og vise, hvem der bestemmer over Aston Villa, selvfølgelig, med følgende holdopstilling, som lyder således. Vi har selvfølgelig Kepa på kassen, i og med det er en cupkamp, og så kører vi faktisk med en del reserver. Vi kører Dumfries på højre bakken, som lige har haft en vanvittig kamp for Holland under VM, så lad os da håbe, han kan lave en lige så god præcision her i FIFA. Så har vi Koulibaly, Thiago Silva og Cucurella, som udgør de fire nede i forsvaret. På midtbanen har vi en trio, der består af Kanté, Zakaria og Nabil Fekir. Så nu skal han have bevis, hvorfor han skal spille, selvfølgelig, kan man sige. Og de tre forreste, det hedder altså Mason Mount på højre kanten, Raheem Sterling på venstre og Ronaldo op foran. Og det, vi kommer til at gøre i den her kamp her, det er, at vi spiller højdepunkter. Okay, Aston Villa med en endingsmulighed efter 23 minutter. Det er kun dem, der har haft muligheder indtil videre. De har haft tre højdepunkter så far. Heldigvis ikke nogen af dem er blevet til noget endnu. Forhåbentlig heller ikke den her. Godt spillet med halen der. Zakaria ind og takle. Får ikke lige helt fat på bolden. Og det ligner på vej ind. Det ligner, hvor vi ved ikke hvorfor den chance stoppet. Okay, vi har en mulighed her for første gang i kampen. Mason Mount ligger den ind til, hvad der skulle være Ronaldo, men okay. Raheem Sterling tager den med. 1-1 mod Keeps. Og sparker den ind til 1-0. Let's go, Sterling, man. Vi har ikke den første mulighed, vi har haft. Det har været Aston Villa indtil videre så far, der har haft alle mulighederne. Ikke at det er blevet sådan noget stort, men stadigvæk dejligt, at vi får det meste ud af de få chancer, vi jo så endelig får, kan man sige. Okay, vi fortsætter i anden halvleg. Let's go. Den her gang et sololøb. Ronaldo, han blev ikke snydt som sådan før, men det var egentlig ham, jeg ville have lagt bolden til. Nu får han muligheden selv her. Ligger den videre til Sterling. En lille 1-2 var planen, det var godt nok dårligt. Okay, Aston Villa fortsætter simpelthen i angreb. Efter 57 minutter, Kamada modtager bolden her. Okay, der står mange spillere lige heroppe, lige pludselig. Hold da kæft ind. Det er godt spillet, det der. Aston Villa ind på kroppen med ham, ind på kroppen med ham. Goddammit, det er godt spillet. Virkelig godt lavet Aston Villa, det der faktisk. Og så var det, hvem var der scorede, det svarer jeg slet ikke lige. Det må jeg ikke, vi må ikke få navnet. Der var den, jeg skulle lige sige, det lignede for nej, det var det også. Okay, 1-1 her, det er jo skidt, og de har et frispark. Oh no, 85 minutter. Det er farligt. Det er farligt. Nej. Lægger den ind over der. Okay, godt clearet. Og kan vi få lov til at køre kontramuligheden? Det måtte vi så ikke. Vi har den her, okay, 89 minutter. Kom nu, gylden mulighed det her. Mason Mount, bolden kommer i luften. En god lille førstegangsberøring. Ja tak. Altså, ja, jo, vi prøver at få den her ud her. Mason Mount, ind i banen. Ronaldo til venstre, skøjten Ronaldo. Oh
my days, der var ikke meget, der manglede. Okay, vi går i forlænget. Shit, vi er forlænget. Jesus, okay, det er spændende. Spændende kamp, jeg kan lide det. Jeg kan lide det. Eller jeg kan faktisk ikke lide det, fordi det er en god mulighed, det her, de har til gengæld. Aston Villa, ind og lukke ned for ham. Stærkt det der, mand. Aston Villa her med en indlægsmulighed. Hjørnsbakket kommer ind der. Ja, den bliver clearet, og det er en dårlig clearing. Det er en utroligt ringe clearing, og de scorer på reposten. Oh my fucking god. Please, sig vi får en mulighed mere. Okay, vi har en solo. Oh my god, det er en gigantisk mulighed det her. Det er CR7, der lever. De har lige en enkelt forsvarsspiller i vejen. Hvem har vi her? Raheem Sterling, det er en dårlig, dårlig bold af Ronaldo. Men vi har den nu. Oh my god, Ronaldo, nu skal den altså være der. En mod en mod Martinez. Oh my god, hvor er det vigtigt. Hvor er det fucking vigtigt, det der Jesus Christ en kamp, vi har gang i her. Jeg troede, jeg ville være fucking op flere gange, den der chance der, men vi gør det altså. Udligner til 2-2 sent ind i kampen, og jeg ved ikke, om vi får flere muligheder. Og hermed er der fuld tid. Vi går i straffespark, går jeg ud fra. Jeg går ud fra, vi selv kan tage, okay, alle straffesparkene. Shit, for en kamp, det her det lige pludselig endt med at blive. Det her var ikke det, jeg havde regnet med, inden kampen gik i gang, men okay, Ronaldo, første skytte. Løber til bolden, nok vores sikreste mand, og den bliver læst. Fuck. Danny Ings løber til bolden, sparker den. Hold da kæft, det var godt sparket ind. Okay. Kai Havertz her, den rammer han godt ud i siden med den. Stille og roligt, stærkt sparket ind. Okay. Biraghi fra Aston Villa. Fuck, de sidder godt, de der. Hold kæft, de sparker dem godt. Nabil Fekir den her gang med muligheden. Den rammer vi altså også godt. Sætter den helt ud i siden, og oh my god. De kan vel vinde nu, eller hvad? Nej, næsten. Oh my god, de sparker den også ind. Fuck, vi er på røven nu. Vi er så meget på røven her. Mason Mount. Lad os prøve at chippe den i midten. Okay, okay, jeg skal tage den. Ja, problemet er, jeg skal redde den her. Jeg skal redde den her. Kamada løber til bolden, og sparker den sikkert i midten. Oh my god, vi er ude af FA-koppen. Fuck, hvor nederen, dude. Åh, det er på strafspark, vi ryger af alle muligheder, men it is what it is. Jeg vil så også lige sige, nu spillede jeg højde på det her. Vi havde næsten ingen muligheder. Bro, vi havde sådan 3-4, måske. Altså, vi følte, at jeg havde sådan 7-8 stykker. Jeg følte helt sådan, det var dem, der havde muligheder. Så vi fik heller ikke mange chancer for at afgøre det selv, vil jeg lige sige. Det var altså, ja. Altså, det eneste, der var den her med Ronaldo sent i kampen. Ja, der troede jeg fandme lige, vi kunne have lukket den, men som sagt, it is what it is. Vi er ude her. Kvartfinalen, ikke lige frem et særligt godt cup run, også fordi nu, altså, vi vandt trods alt Carabao Cup. Jeg håber, at vi kan gentage succesen her også. Men ja, det er der ikke så meget at gøre ved. Vi er desværre ude. Men ja, der er ikke andet for efter sådan en skuffelse, at man bare skal op på hesten igen. Og hvilken anden bedre mulighed for det, end at tage imod Manchester United på hjemmebane. Og ja, efter at vi før havde et relativt, reservespækket mandskab, så tænker jeg, at det er på tide, at vi også lige stemmer lidt op her. Så vi kører altså med Mendy på kassen. Vi kører Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Chilwell ned i forsvaret. På midtbanen har vi Kanté, Kovacic og Havertz, og op foran har vi Dembélé, Ronaldo og selvfølgelig Cody Gakpo, der er tilbage i startopstillingen igen. Og det er godt spillet. Vanvittigt godt spillet det der, men også rigtig godt kommet ud af Mendy. Faktisk en god bold, det her er en god mulighed. Lige pludselig Ronaldo inden foran. Tror han er offside, eller hvad? Han var ikke offside? Okay, jeg tænkte nemlig sådan, kan jeg vide, man er offside? Nu tager vi chancen alligevel, fordi han blev ved med at være derinde, så jeg tænkte, okay, så er det måske, fordi han rent faktisk holder sig onside, og det gør han. Og vi får en 1-0, efter United lige selv har haft en kæmpe chance. Okay, det var lidt uventet, det her. Jeg kan ikke forstå, hvorfor den ikke har... Det er han må have med åbenbart være på linje jo, men altså, hey, godt hættet ind. Det er godt spil det her faktisk. Ronaldo, han er helt fri, Ronaldo her. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg skulle have... Ja, jeg prøvede... Jeg tænkte først, at jeg skulle afslutte første gang, så bliver jeg lidt i tvivl, og så bliver det sådan lidt en rigtig dårlig afslutning. Vigtigt det der Kanté. Han sidder bare så tæt på dem, og så... Ja, skulle man have set Havertz, måske skulle man.
Han får den dag i stedet for Harvards yderside afslutning. Nå, det bliver farligt. Ja, dommer. Det er sådan nu, vi gerne må fløjte af. Det havde han ikke lige lyst til. Så kan United måske lige skaffe en mulighed. Ah, vi får den væk. Stærkt det der. Og så fløjter han af. Ja, det gør han også 1-0 ved pausen her. Og jeg må være ærlig at sige, vi sidder totalt på den her kamp her. De havde en god chance i starten, United. Udover det har de haft nada. Så lad os håbe, at vi kan fortsætte det gode spil i anden halvleg. Kai Havertz får den på det helt rigtige tidspunkt, tager den rigtig godt med os, og så skal der altså også være 2-0. Oh my days, vi skal virkelig have noget, at vi skal have så meget med ud af de muligheder, vi skaber her, mand. Åh, det er en god ting, han laver derude, faktisk. Spiller den lige præcis igennem her, og det er en god redning, det der, men de... måske vi ikke også lige skulle lave nogle udskiftninger her nu, for at køre den her hjem. Jeg kan se, den belæg kører på et gult kort. Måske det kunne være en god idé at tage ham ud, hvis vi smider en mount ind på højre kanten, og hvad kunne man ellers gøre? Hvad kunne man egentlig ellers gøre? Så kan Rie i stedet for Kovacic, måske en Sterling i stedet for Gakpo. Og der var faktisk en god mulighed der. Vi har den her til gengæld. Sterling, god plads. Lad os da bare prøve den. Lad os da fuck, en afslutning. Og vi gør det altså, mine damer og herrer, til 2-0 her, forhåbentlig lukker og slukker kampen. Jeg aner ikke, hvordan. Det var som den skarpeste vinkel ever. Men altså, jeg tænkte bare, der var ikke nogen, der rigtig gik i ham. Altså, han får bare mulighed. Knæs tør sparket ind, det der af Reims. Det får en god vinkel, det der. Hold kæft, hvordan rammer han den så godt derfra? No chance for Daria for at redde den der. Og så kan vi jo så lige få lavet de sidste par udskiftninger her. Vi har vel været 2 tilbage, så skulle ikke bare køre en afbase. En her på angriberpladsen, og så kunne vi faktisk godt lige hurtigt gøre sådan her. Hvis vi nu lige skifter en Dumfries ind sådan der, så kan vi mount på offensiv midt, og så Dumfries ud på højre kanten. Man kunne måske endda spille rundt på de to Dumfries og James, det ved jeg ikke, det er altså ligegyldigt. Det er så godt takket det her. Lige en sidste mulighed måske, skal vi da ikke lige? Lige præcis, det er tæt på, vi har den endnu. Okay, hvad foregik der så også det der? Altså, jeg aner ikke... Okay, Auba, der lige laver Lacazette-jubelscene. Okay, fair nok. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der foregik der på det der mål. Det var sådan totalt klumpspil. Kan vi lige få den igen måske en gang? Altså, så her bliver lige rettet af en gang. Mount tager den alligevel ned, og Aubameyang laver den vildeste, køligste afslutning. Prøv at se, han bare lige sådan lige stille og roligt prikker den forbi. Kæft, det er jo egentlig et klassemål. Uden lige det der, og der bliver også ført af lige bagefter. Vi vinder 3-0 her. Hvor kom det fra? Hvor kom det fra mod United her? En klasse præstation fra start til slut. De havde legit ingenting, United. Altså, de havde så få chancer. Det var vildt, at der var 2 chancer, sådan noget, de havde. Og that's it. Så, fair play. Det er i hvert fald en måde at bounce tilbage på det her, efter det nedlag før mod Aston Villa. Og med det, mine damer og herrer, vi springer videre til den næste modstander, der står over for os i Premier League. Det er Bournemouth. Og jeg vil lige hurtigt lige minde jer om, hvor vanvittigt tæt det faktisk er. Bro, prøv lige at se det her. Altså, United og Liverpool, de er selvfølgelig sådan godt hægtet af. Spurs følger lige en lille smule med nu, men så har vi altså City og os. City på 68 point, også på 66. Vi har en kamp i hånden nu. Det vil sige, den her kamp mod Bournemouth er faktisk super vigtig. Men sejr, så kan vi officielt overhale Manchester City. Og vi kommer op på 69 point. Det i sig selv er jo faktisk den største sejr, hvis du spørger mig. Men ja, jokes aside. City her, hvis vi kunne vinde den her kamp, ville være fantastisk. Og kunne, free league med kun 9 kamp igen. Det kommer til at blive en sindssyg afslutning her. Jeg vil bare lige vise jer den, bare lige for at minde jer om, hvor tæt det her det faktisk er. Men ja, lad os da komme ind og få sat en holdopstilling. Og det kommer til at se sådan her ud, mine damer og herrer. Vi kører med Mendy på kassen. Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Chilwell nede i forsvaret. Så hedder det Kovacic, Kanté og Nabil Fekir på midtbanen. Og op foran har vi altså Dembélé, Raheem Sterling og Cristiano Ronaldo. Og det skal siges, den her kamp kommer vi til at simulere. Så lad os håbe, at I ikke lige vælger at lave en sygt trick på os nu. Det vil faktisk være virkelig nederen. Ej, det er faktisk godt spillet det her. Og så står den 1-0. Sikke en start. Hvis der bare er nogen, som helst snæver på inden kamp starts, så kan man i hvert fald ikke se det her klasse opspil.
Og hvor det smukt, og vi gør det til 2-0 her. Nabil Fekir, vigtigt for ham, at han kommer på tavlen efter det, der har foregået her på det seneste. Jeg vil lige vise jer noget. Prøv lige at mærke til statsene her. Bro, prøv at kigge på dem 4 skud, 3 chancer. Det skal lige siges, selvfølgelig, jeg tager kun målene med, når jeg simulerer. Men Bournemouth har haft nogle gigantiske chancer, som vi snakker en mod en, altså hvor det har, igen, altså man kan selvfølgelig ikke se så meget på simuleringen, men hvor det har lignet, at man lige bare har skulle ud i den sygeste redning eller sådan noget. Altså de har virkelig presset på, det var da der stod 1-0 til os, så jeg tænkte, okay, fuck, de kunne sagtens have skruet på de chancer, altså det er faktisk vildt, de ikke gjorde. Så jeg sad bare lidt bange, heldigvis kom lidt med ro på med den her Fekir-scoring her, så ja, det tager vi da selvfølgelig bare med i den anden halvleg. Og så bliver det også 3-0. Okay. Nu er der så også styr på det, kan man sige. Igen, bare fordi i første halvleg, jeg var sgu lidt bange, men det ser ud til, at vi fik rimelig godt styr på det. Vi har også haft en del chancer her i anden halvleg, så lad os da lige få lavet nogle udskiftninger. Hvad kører vi med? Vi kører med en Thiago Silva, I guess. Vi kører Aubameyang. Vi kan køre en Chakaria. Hvad kan vi ellers gøre? Dumfries. Og så lige en, Gakpo. Okay, 4-0, Nabil Fekir, my fucking goat, come on, det er så vigtigt igen, nu gav vi ham chancen fra start her, og han har bare, bro, han har bare tilbagebetalt, det er fuldstændigt, altså to basser, jeg så ikke lige, hvem der var involveret i det sidst, men stadigvæk, det er meget mere end godkendt det der for Fekir, virkelig, virkelig fedt at se, og generelt efter at, ja, Bournemouth havde de der 4 skud i første halvleg, så havde de ingenting i anden halvleg, og vi sad på det fuldstændigt, så det ender med at være en fuldt fortjent og også dominerende 4-0 sejr. Og hermed springer vi altså til den aller sidste kamp i den her episode her. Det er mod ingen ringer end rivalerne fra Tottenham. Og igen, jeg minder mig lige om stillingen her. Nu kom vi op på førstepladsen efter den der dominerende præstation, eller sejr, jo også det dominerende præstation og sejr var det, mod Bournemouth. Spurs som sagt på 64 point. Hvis vi vinder den her kamp her, så har vi nok også sådan mere eller mindre officielt hægtede dem af, så er det altså kun City, vi mangler at tage os af i titelkampen. Så stadigvæk meget spændende, men Spurs bliver under ingen omstændigheder en nem kamp. Og ja, derfor så er der altså heller ikke nogen grund til, at vi ikke stiller op i absolut stærkeste holdopstilling. Og det bliver altså med Mendy på kassen, Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Chilwell nede i forsvaret. På midtbanen har vi Kanté, Kovacic og Havertz. Og op foran har vi Dembélé, Ronaldo og Sterling. Og man kunne måske godt argumentere for, at en Gakpo skulle starte, fordi han har været vanvittig for os, siden vi købte ham. Og den anden kunne være en Nabil Fekir efter to basser i kampen før. Det er bare sådan, at jeg tænker, jeg har dem begge to med på bænken. Jeg stoler alligevel mest på Sterling og Havertz lige til den her kamp her. Jeg synes, hvis man kigger på bare den her episode alene, synes jeg, Sterling har performet bedre. I hvert fald de gange, jeg har spillet med ham. Og Havertz er trods alt bare højere rated end Fekir, kan man sige. Så ja, det bliver sådan. Og igen, hvis det brænder på, jamen, så har vi dem altid med på bænken. Så er han kørt Reece James. God mulighed. Ud på kanten her. Indlægget ligger faktisk okay til Ronaldo. Vinder den igen her. Kai Havertz med afslutningen, og det blev bare ikke rigtig farligt. Og det er godt. Vanvittigt godt træk, det der. Kimpembe skal altså ud og løbe nu med Kulusevski, og han prikker den lige igennem benene på ham. Det er godt lavet. Det er så godt spillet. Nøj, hvor havde den fortjent en bedre skæbne, det der. Ikke at vi klager, selvfølgelig. Ui, nej! Vi havde en god mulighed der, og så bliver der fløjt til halvleg. Og bro, der har bare næsten ikke været en eneste chance her. Det har været meget, meget småt i hvert fald. Vi havde lige en okay mulighed i starten, og så havde Spurs også ikke en kæmpe chance. Men udover det har der været 0 og niks. Nå, det er så godt brudt det her. Så er der gigantisk chance til Spurs. Hold nu kæft, mand. Vigtig hånd, han får sat på, men de... Ja, vi tager sgu da egentlig bare hele turen med Dembélé. Hvorfor ikke? Godt løb her faktisk. Finder Kanté. Finder Kovacic. God mulighed her, men det er Kovacic. Og det er det, der er problemet. Det var faktisk en rigtig god skudmulighed. Men ja, Kovacic er ikke lige den skarpeste, som man kunne se. Og så han løber Sterling. Han får den på det helt rigtige tidspunkt også her. Tager den med. Og den ligger lige lidt for meget bag ham måske. Spiller den videre her. Kanté den her gang, heller ikke en spiller, du har lyst til at sparke ud fra, men det var ikke dårligt forsøg alligevel, men igen, det er to gange nu, jeg har haft gode muligheder på kanten af feltet, hvor det bare er Kovacic og Kanté. Det er ikke lige dem, der skal sparke ud fra,
Men it is what it is. Vi har nogle muligheder her for nogle udskiftninger, så jeg tænker, vi fyrer en gag på ind. Og ja, som sagt, hvorfor ikke bare fyre en Fekir? Nu snakker vi om det, inden kampen gik i gang, så lad os gøre det. Godt spil det her. Ronaldo her. Oh my god. Det er så heldigt. Og videre her. Til Ronaldo. Oh my god. Oh my days. Vi har den nu. Nej. Kan vi vente den der, please? Fekir med venstre skøjten. Oh my god. Hvor ligger vi et kæmpe tryk på Spurs lige nu, mand. Ja, den var egentlig læst den der, men kom på den forkerte side af den. Oh my god, det puha, nu er det lige pludselig deres tur til at presse på. Det er godt spil det her. Indlægget kommer ikke. Oh my god, hvordan kom Perisic så godt på den der? Fucking hell, man. Jeg ved ikke engang, om det er værd at lave nogle udskiftninger her. De har Jones back Spurs. Og de hætter den. Fuck, det presser på nu. Igen Jørgensberg, den her gang skal vi have den clearet, det får vi faktisk også Fekir. Dembélé, en god mulighed det her, men ja, der mangler sådan lidt et løb. Vi har nu det sidste chance det her måske, kunne det i hvert fald godt gå hen og blive. Og hvem har vi med? Hvem har vi med? Der! Ben Chilwell! Finder, oh my god! Oh my god! Kante! Fucking Kante, vi fucking got it, bro. Oh my fucking god. En afslutning, vi får på kampen her. Nej, hvor er det sindssygt, det der. Fuck, hvor er det sindssygt, bro. Det har været en af de mest vanvittige kampe, jeg nogensinde har spillet i den her serie her. Frem og tilbage hele tiden. Kæmpe chancer, kæmpe pres. Vi får en sidste mulighed til aller sidst, hvor vi holder tungen lige i munden. Gakpo, indskiftet Gakpo, finder altså Kante. Og vi er vildt sjovt, den her trøje jeg er på nu, den her episode her, det er første gang jeg har den her trøje på. Jeg har vildt lige fået den i dag. Jeg har bestilt den på Black Friday, jeg har lige fået den i dag. Og prøv at se hvem jeg har bagpå. Det er selvfølgelig Kante. Oh my days. Fuck, hvor er det crazy. Det er written in the stars. Den her trøje på for første gang, Kante bagpå. Har den på for første gang nogensinde i dag. For første gang i den her serie også hedder det. Og så er det altså Kante, der afgør det sidst. Jeg har ikke nogen ord til at beskrive, altså dybt sygt, jeg ikke ord til at beskrive den kamp. Fuck, hvor har det været optur. Er du sindssyg en kamp, og du kan også bare se det, ja, på chancerne her. Spurs endda med højere expected goals, men der var chancer frem og tilbage konstant, og det kunne have gået begge veje, men at vi ender med at vinde den her, er fuldstændig insane. Og hvis den kamp før ikke var nok til at få jer op af sæderne derude, så tjek lige, hvem vi skal møde i Champions League kvartfinalen. Vi skal møde Bayern München. Bro, Bayern fucking München. Vi har lige slået Juve ud. Nu er det altså Bayern München, der står for døren her i to vanvittige kvartfinalopgør, som venter os i næste episode. Fordi, selvfølgelig, jeg tænker, at vi holder til det her fire kampe episode. Plejer faktisk at fungere super fint. Og som sagt, altså, vi har været nærmest kun en 10-11 kampe eller sådan noget tilbage nu. Selvfølgelig afhængig af, hvor langt vi går i Champions League. Men der er ikke mange episoder tilbage. Det kan tælles på en hånd i hvert fald, hvor mange episoder der er tilbage nu. Så jeg tænker også, at vi kan få spredt det lidt ud her. Så ja, mine damer og herrer, det var altså det for den episode her. Fuldstændig vanvittig afslutning, vi får på kampen før. Seriøst ingen ord for det. Desværre var der også det i den episode, at vi røg ud i FA Cup kvartfinalen. Det er selvfølgelig ikke så heldigt, men jeg tænker, at vi kan tage revanche i næste episode med at gå videre i Champions League kvartfinalen i stedet for. Det er også federe, er det ikke? Så ja, mine damer og herrer, det var altså det for den her video her. Andet at jeg kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I som er alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, sige så mere. Og vi ses.